Jeg starter nu med den første award, Innovative Entrepreneurship Award, som går til Annette Estø, som I kan se her, og som kommer op på scenen lige om lidt. Jeg vil egentlig ikke lave de lange introduktioner. Jeg har faktisk valgt at introducere vores venner ved at give komiteens begrundelse. Så den kommer her. Igennem hele Annette Estøs iværksætterkarriere har hun tænkt stort og ambitiøst og har en bemærkelsesværdig eksportsucces med firmaet Fly, der på blot 12 år er blevet virksomhed med 50 ansatte og salg til mere end 30 lande. Derudover har firmaet også fået adskillige anerkendelser, blandt andet den internationalt meget prestigefyldte designpris Red Dot, som I måske kender også. Annettes selvsikre designkompetencer er kombineret med en utrolig vedholdenhed, lysende passion samt skarp strategisk sans og faglighed, der gør, at hun nyder høj respekt for både designer og erhvervsfolk i Danmark og på verdensplan. Vi vil gerne glæde Annette Estø som en stærk inspirator og rollemodel for både kvinder og danske iværksættere. Skal du komme her? Det er dejligt, at I gider at gøre det, fordi der er ikke for mange af den slags ting, vil jeg sige, i ens hverdag. Jeg skylder også at sige, at Fly er en virksomhed, som laver briller, så vi sørger for, at I kan få et klart syn på det hele. Vi designer, producerer og sælger de her briller som sagt i 30 lande. Med til historien hører også, at jeg har bestemt ikke gjort det alene. Jeg er den, der har fået lov at være den udadvendte, stå meget i front, er meget entreprenant i min tankegang og min måde at være på. Men jeg har faktisk 2 partnere, som har været med hele vejen. Og en af de ting, som jeg er næsten allermest stolt af, det er, at det faktisk er lykkedes os 3, som startede for 12 år siden. Vi sørger stadigvæk sammen. Vi holder rigtig meget af hinanden. Vi rejser rigtig meget sammen. Og vi er ikke gift nogen af os med hinanden, men hver for sig. Og vi er 2 kvinder og en mand. Så det er jo også en lille smule usædvanligt, og det er jeg jo rigtig stolt af. Så er jeg stolt af en anden ting, og det er, at det lykkedes os for 2 år siden at starte et datterselskab i Kina. Det er hårdt arbejde, kan jeg bare hilse at sige. Men vi har en drøm om, fordi væksten ligger ligesom den vej, at det vil vi være med på. Og selvom vi er det, man kalder en lille mellemstor virksomhed, så tænkte vi, det må kunne lade sig gøre. Det kæmper vi med, og vi kæmper fremad, og vi giver ikke lidt om. Men det er faktisk lykkedes også nu at have et datterselskab og 10 ansatte og sælge til kinesiske optikere. Det synes jeg faktisk er en af de ting, hvor man bare tænker, yes, det kan godt lade sig gøre og komme fremad, hvis man tror på det og hvis man vil. Men tak for prisen og tak for lederen.